Jeg er hjemme hos mine rige forældre for at slappe af. Helt smadret af specialstress og pengeproblemer. Jeg kan mærke sammenligningen mine ribben gennem huden. Tager sygeligt lange skoldhed brusebad. Sover længe, starter dagen med at spørge min mor, hvad vi skal have til aftensmad. Skriver lange indkøbslister til hende, fortrinsvis kødvarer. Jeg hjælper hende med at lave aftensmad. Kig på min øjenmor, siger jeg, og hælder en kvart liter piskefløde oven i sovsen uden at blinke. De synes hun er morsomt, men hun nægter at spise den. Min far blander sig ikke i noget. Han er resigneret over sin humanistiske yngel. De siger ham ingenting. De får gæster søndagsfrokost. En af min fars direktører venner med frue. Jeg kender dem godt fra min opvækst. Jeg synes ligefrem, det bliver sjovt at se dem. Er du ikke glad for at se mig? Spørger Hansen, da jeg kommer ud på terrassen og giver hånd. Ser ud til, det er mig, der bliver tiltalt. Hvad snakker du om, mand? Siger jeg. Du er bare ikke glad for at se mig, hr. Hansen. Min hjerne går altid i dvale, når jeg besøger mine forældre. Jeg bliver nødt til at komme ned i det tempo for at være sammen med dem. Ellers skyldes det den tunge kost. Jeg aner ikke, hvad manden taler om. Hvad mener du? Spørger jeg. Dit tøj, siger han. Jeg giver ned af mig selv. Femme sweatshirt fra hr. Hansens trælast. Slidte cowboybukser. Udstrådte løbesko. Jeg kigger tilbage på ham. Du kan godt have sådan ordentligt tøj på, siger manden. Der er klædt i nystrøget lysblå skjort, lyse læderbukser samt mørke sko. Er du kommet for at se mit tøj, spørger jeg. Nej, jeg synes bare blot, du kunne vise de families venner lidt respekt ved at tage noget ordentligt tøj på, siger Hansen, og mener det åbenbart. Disse mennesker er fulde af tøbbel gang på gang gennem over 10 år, og står han her, 5 år efter jeg sidst har set ham, og agerer fornærmet. Jeg må deltage over 100 selskabelige sammenkomster hos mine forældre, men jeg er aldrig blevet udsat for sådan noget før. Kan du se denne sweatshirt, spørger jeg, og strækker forstykket ud fra kroppen, så det bliver fladt. Og man kan se logoet fra hans gamle firma, hvor jeg arbejdede på sommer. Ja, den er lige til skraldespand, siger jeg Hansen. Jeg tog den ellers på for at glæde dig, siger jeg. Han fortsætter med at kigge på mig, så jeg tilføjer. Min trællershandleren var selvfølgelig forfærdeligt debuteret som en konkursrytter. Det er absurd, at man skal forfalde være så barnagtig. Vi kunne simpelthen ikke lade være. Hvad mener du med det? Siger han forbliffet højt. Nækker jeg, mens jeg går ind i huset igen. De her folk er så let at trække rundt med næsen. De har ingen hukommelse. Om aftenen sidder jeg og drikker sushi med min mor, mens min mor tager en kop te. Det var sjovt, det du sagde til hr. Hansen, siger hun og fniser lidt. Ja, siger jeg. Min far sidder foran tv, han siger ingenting. Han synes ikke, det var sjovt.